Hvor var vi henne? Og jeg ser bleg ud. For at sige. Hvor var vi henne? Nå. Det er jo lidt så græder de i kor. Nej, skætter. Hvor var vi henne? Hvad var vi henne? Skætter. Så sjovt var det heller ikke. Hvad? Det er Vanilla. Ja. Hej så. Hej så. Kan vi lukke et smil ud af dig? Kan vi lukke et smil ud af Bastian? Ja. Ja, han er lidt glad. Han er lidt smule glad. Lige på nippen tilbage. Og hun er bare væk. Der er en herovre til højre, som fuldstændig stener. Han vil bare have opmærksomhed. Hallo. Store øjne. Hej så. Ja.